Hej, velkommen til en gin og tonic mere, tak. Jeg har tyskerteam tilbage siddende her i studiet her. Ja, goddag. Og vi prøvede nogle ting at sige. Må jeg starte med at lige sige, hvad der skete for mig for nylig? Det handler om mig. Ja, selvfølgelig. Jeg har været bange et stykke tid. Ja, okay. På grund af, at andre iranere kender det her. Folk fra Iran ringer til en. Ikke iraner, som man kender, men andre rundt omkring ringer tilfældigvis til en for at svine ind til. Nå, okay. Sådan noget regimeagtigt noget. Okay. Ja, altså, er det iranske numre fra Iran? Nej, jeg siger bare ikke iranske nummer, så ringer det fra Sverige eller Polen, eller sådan falske numre, men de har sådan ting, hvor det gør. Det sker. Det okay. Folk ikke ved, det derfor man er sådan en, hey, der findes agenter her i Europa. Okay, så man er sådan lidt ekstra påpasselig. Ja. Jeg har fået telefonsvarbeskeder på det her måde. Folk har skrevet til mig på Instagram. Det er fint, det ved jeg, det sker. Men ved du også godt, det her sker? Ja, tak. Men jeg har opdaget, for det normalt er det sådan her, at hvis jeg hører en iraner, eller hvis jeg ser en iraner, så undgår jeg den. Okay, ja. Jeg går ikke hen til den. Du går slet ikke hen til dem? Nej, men man prøver sådan, og så kommer sådan, jeg tror, det er en iraner. Hvis jeg er sammen med min søster, jeg tror, det er en iraner, så undgår vi dem her. Ja. Det er en iransk ting. Jeg kender den også godt, vil jeg sige. Okay. Men altså med tysker i udlandet, for eksempel. Ja, præcis, men her er vi sådan, okay. Eller danskere i udlandet også. Nu prøver jeg at sammenligne med noget andet. Mm. Når du ser ofte andre folkefærd, måske godt du, men mere normalt, andre ser danskere i udlandet, de er et eller andet sted, hey, vi er danskere, de har danske grupper og det hele, og gør meget, meget mere på det her måde. Men iraner, det er ikke alle der på den måde, men oftere end ikke, prøver man at undgå det. Ja. Okay. Så man ser andre iraner, nogen taler iran, så taler man ikke farsi, skal ikke ofte man er fra Iran. Ja. Og det synes jeg altid har været sjovt. Mm-hmm. At vi prøver at vil ikke have blandet ind med dem der, fordi de prøver at se dem. Det ser alt for iransk ud, hvor vi ikke, og vi er så meget danske, vi er integreret og alt det her ting. Vi vil gerne prøve at være den der mest dansk vinder i forhold til iraner. Okay, ja. Normalt har det været sådan her i Danmark. Og man taler overhovedet, man går ikke hen og siger, hey, du er også iraner, det gør man ikke. Nej, okay. Men så den anden dag er jeg begyndt at høre langt mere farsi rundt omkring. Jeg hørte buschauffører tale farsi til hinanden. 2 buschauffører stod her i hinanden. De talte farsi til hinanden, og jeg var sådan, what the fuck sker der her? Det gør iraner aldrig nogen, så taler dansk til hinanden. Jeg taler dansk til alle iraner. Jeg forstår. Det er ikke nogen skal tro, at vi ikke er. Vi skal ikke tro, at vi er sådan araber, eller alle der tyrker, eller, altså, vi er her, vi er en del af jer. Vi skal nok hjælpe jer med at pege de andre ud, når det her. Og det er sjovt, så for lang afstand kan man se, altså det er så vildt, man kan se iraner på lang afstand. Altså når man kender det på samme måde, som du kan se tyskere og sådan noget, ikke? Og det er sjovt, at de prøver at lade som om, jeg synes, jeg er ret god, men nogle af dem er virkelig dårlige til at gøre det. Okay. Men så hørte jeg dem tale iransk, og så den anden dag, den dag, min Volt kom, jeg fik det forkerte Volt. Ja. Men inden jeg fik det forkerte Volt, inden jeg fandt ud af det, så ringer min telefon. Jeg er ude og gå med Maja, så er det Voltmanden, der ringer. Fordi han stod uden for min dør. Han er kommet lang tid af normalt. Hvornår sker det? Det ved jeg ikke, men det var han. Han starter, og jeg vidste ikke, det var Voltmand. Han starter med at tale farsi til mig. Og jeg bliver fucking bange. Sådan, what the fuck? Er det nogen, der taler farsi til mig? Og han spørger, så han taler farsi, og han kan se på mit navn, jeg er iraner. Han taler bare farsi til mig fra starten af. Og siger det Volt-ting sådan, det er fint, du skal bare sætte den uden for døren. Du kan gå hele vejen op. Og går derhen, og jeg hilser, og tænker, det er vildt, altså, det gør man ikke. Hvad er det her for? Nu har vi nødt til, og jeg blev virkelig bange. Så er det forkerte, jeg har fået. Og jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle brokke mig, fordi jeg kunne godt lide ham, og han talte, og han vidste godt, hvem vi var nu. Så første gang nogensinde giver jeg drikkepenge. Jeg giver 40 kroner drikkepenge. Bare for at vise det. Jeg ved godt, det ikke er din, på den måde ikke er din skyld, jeg har lyst til at give. Og det er kun på grund af Iran at betale. Men så fandt jeg ud, jeg ved godt hvorfor. Jeg tror, jeg har fundet ud af hvorfor. Jeg tror, vi endelig er blevet stolt af at være iraner. Det tror jeg seriøst, det er sket. Fordi normalt har det været jo, at iraner kan godt sige, at vi er perser, bare på grund af, så er vi ikke Irans regime, og man har altid været sådan, vi vil eneste gang billeder fra Iran, så er det for regimet, og man prøver sådan at skille sig væk fra det. Så jeg tror, det iranerne har gjort hele tiden. Og nu, hvor det kommer frem til, hvordan iraner er, og hvordan man gør oprør mod det, så bliver jeg stolt af det.
Ja. Og det synes jeg faktisk, det synes jeg er ekstremt fedt, og det er derfor, folk ikke kan se, at hvorfor, jeg tror, det er derfor, vi begynder at tale farsi hinanden, for man ved godt, at man får mere ros fra andre folk. Hey, vi er iranere, så er folk mere søde ved os, så vi begynder at være sødere over for hinanden. Make Farsi great again. Make Farsi great again. Så i starten var jeg bange, men jeg er stadig bange nu, når du ringer til mig, men jeg er bare glad for at se, at vi er stolte på en anden måde, at være iraner, og vise langt mere frem, for det normalt har det været sådan, no-go-agtigt noget, for vi er ikke ligesom de andre. Ja, jeg kender godt. I Tyskland er det stadigvæk sådan, at man ikke lige... Hvorfor? Nå ja, det er bare sådan... Nu er det bare historisk-kulturelt. Hvad? Altså, man går ikke rundt og er stolt tysker. Gør man ikke det? Nej. Hvad har I gjort forkert? Fordi jeg vil sige nu om dagen, hvis I foreslår en ny holocaust, hvis jeg ser på Instagram, og rigtig mange folk kender, hvor højt det bliver snakket omkring, at det er jødernes skyld det hele. Ser du en eneste tysker i kommentarfeltet? Hvorfor det? Ikke en eneste tysker i kommentarfeltet. Nej, det er der ikke, men det er fordi, vi er i Danmark. Jeg ved med nogle tyskere og tænker. Jeg siger bare, I kan sagtens bringe det op igen. Det vil være populært igen. Kan jeg vist synge Heil Hitler? Ja. Det er lidt hårdt. Ja. Men hvis jeg ved et om Tyskland, så er det altid, at trends, det er sådan 20 år senere i Tyskland. Ja. Men hvad skete der så med 2. verdenskrig? Og I startede den? Jo, men altså, det er derfor, har vi prøvet. Lad os ikke snakke om det længere. Jeg synes faktisk, I har kommunisme. Det skal I. Nej. Mig? Ja. Nationalsocialisme. Ja, jeg ved godt, I tog fascisme, men altså, I gør nationalsocialistisk helt nyt, vil jeg faktisk sige. Ja. Fascisterne var ikke lige så racistiske, men det var ikke. Ja. Så I har haft nogle gode trends. Ja, okay. Men måske er Farsi bare lidt mere sexet end den tyske historie. Jamen, lige nu er vi. Ja, lige nu er vi. Og det er dejligt, for vi vælter dem selv, og det er virkelig dejligt. Og det er bare dejligt simpelthen, og det er bare sjovt at se, og det er derfor, og det er derfor, jeg bliver sådan lidt mere glad. Selvom jeg er slet ikke bekymret, hvad der sker i Iran. Jeg synes, det begynder at være lidt kedeligt. Go Persia! Jeg synes, det er lidt kedeligt. Jeg synes faktisk, det er lidt kedeligt i Iran. Jeg føler ikke lige så meget med, som jeg har gjort, for det kommer ikke noget udvikling, og lige nu er det bare sådan, nu dør det kun bare iraner hele tiden, og hvor mange ayatollahs skal man slå ihjel for det her fucking lort er overstået. Det er det kedelige, det her. Ja. Jeg synes det, og jeg forventer ret mange andre. Vi skal have noget mere. Ske noget mere. Ja. Okay. Så forhåbentlig kan... Jeg vil bare gerne se flere billeder. Jeg vil gerne have mere ros. Jeg vil gerne have folk siger, at det er mig, der har været med til at gøre det her, selvom jeg har 0 indvirkning på det, tror jeg. Du har mere indvirkning, end du tror jeg. Ved du hvad, jeg er allermest træt af? Jeg er allermest træt af, at siden jeg var lille, så har jeg altid... Jeg kan huske, at jeg snakkede med min far det hele, og mit ønske var at være sådan en diktator. Og det er ikke engang for sjovt det her. Det er sådan, hvis man stod og snakkede, hvad vil du gerne være, når du bliver stor, og sådan noget lignende, men jeg vil bestemme! Ja, men på den måde, at det var sådan en, hey... Altså, det var alle 5-årige, det ved du godt, ikke? Men det var en reel mulighed, jo. Vi snakkede med, altså, hey, hvad med hvis vi styrede jo? Fordi langt de fleste steder i verden er der en reel mulighed, du kan være diktator af landet. Det er sådan, hey, det er lederen jo. Så, hvad vil du gøre, og sådan noget. Og det var sådan en, man havde en ting, man kunne opnå, som man ikke kan i Danmark jo. Nej. Der er drømmene meget små. Ja, men vi bestemmer alle sammen, ikke? Det er det, der er træls ved det. Det er virkelig træls ved det. Og det er derfor, det er derfor, jeg er så irriteret over, at jeg ikke kan farsi nok. For jeg har glemt det mest. Jeg er rigtig dårlig til farsi. Er det rigtigt? Ja. Hvordan altså mangler du ord, eller er det din dialekt, accent? Det hele. Jeg mangler også ord. Jeg kan forstå det meste, men jeg kan ikke læse og skrive. Jeg er ikke god nok. Jeg vil lyde som... har du set Den som ulve? Nej, aldrig set. Altså, kender godt referencerne, men aldrig. Hvorfor har du ikke set Den som ulve? Alle har set Den som ulve. Det har jeg bare ikke. Hvor gammel er du? Næsten 40. Jeg tror, alle i vores generation, det er sådan noget Terminator 2, Den som ulve, Titanic. Har set Terminator 2 og det er det, jeg Titanic, mener. Men ikke Den som ulve. Den som ulve, okay. Der er en pige, som er blevet kidnappet af nogle indianere. Sådan en hvid pige. Og så møder hun lige pludselig Kevin Costner, og så snakker hun virkelig dårlig engelsk. Det er det, jeg er. Okay. Man kan høre på mig. Jeg er blevet alt for meget. Jeg er blevet indianer. Jeg er blevet indfødt. Det er det, man kalder. Jeg er blevet indfødt. Jeg er blevet en af de vilde. Så jeg snakker farsi. Ja, jeg er blevet en af de vilde. Det? Ja, Danmark er de vilde, okay. Ja, og jeg er blevet en af de vilde. Jeg er ikke civiliseret som de andre iranere. Jeg forstår. Jeg forstår lige præcis.
There's a song of our people. La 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 la. Det er song. Og jeg lavede mellemøstlige araber. Okay. Og det var racistisk, for vi gør det ikke det i Iran jo. Det ved jeg ikke, om jeg gør. Jeg har ikke lyst til, at vi gør det. Hvad vil jeg sige? Jeg vil være rigtig dum. Det er fordi, og jeg er glad. Og det har jeg ikke, fordi jeg snakkede med min ven. Og det er faktisk det, jeg er trist over, at jeg har ikke engang muligheden for at sådan swoop ind i Iran og være en del af kuppet og måske blive nummer 1. Ja. Som var min drøm. Jeg havde en mulighed for at gøre det. Ja. Jeg ved, hvordan jeg bruger vold, og der er connection dernede. Jeg kunne have været den næste leder af Iran. Og jeg tror, muligheden næsten... Hvis man ikke kan tale sproget ordentligt, så er det næsten umuligt at gøre det. Ja. Og det gør mig ret meget ked af det. Ja, fordi du kan ikke være en del af den potentielle sejr. Historie, lige præcis. Jeg kan ikke overbevise iraner, fordi jeg skal du er ikke iraner længere, du er dansk iraner nu, og du er ikke Iran-dansker. Ja. Du ved, ikke? Altså, hvis det var den anden vej rundt, så ville det måske være lidt nemmere. Altså, hvis jeg var i Danmark, over til Danmark? Nej, hvis du var dansker... Nej, det giver ingen mening. Godt. Ja. Det er det, jeg opfattede. Jeg opfattede ikke af mening. Det var mere det der... som amerikanere også gør, når de siger, I'm Irish American. Du forstår, at de føler, at de er en del af noget, men de er egentlig American Irish. Ja, men det kan ikke lade sig gøre. Det kan ikke lade sig gøre Danmark eller Tyskland. Det er derfor, det ikke giver mening. Ja, du skal være ægte. Eller lade sig. Eller det mest perfekte, faktisk, historisk set. Kan jeg være kedelig nu? Det kan jeg sagtens være. Kan vi have noget episk lyd til noget kedeligt noget? Det kan vi sagtens gøre. Faktisk, historisk set har det altid, de største diktatorer har ikke været for oprindelseslandet, men tæt på. Ligesom din store leder, Østrig. Ja. Stalin. Georgien. Napoleon. Han er Korsika. Og det føles ikke som en del af Frankrig. De har et andet sprog, og altså, det var ikke sådan, det er sådan, ja, det føles ikke som en del af det. Khamenei, lederen, som er væk nu. Hvor er han fra? Han er azerbaijaner. Du er da også lidt azerbaijaner, er du ikke? Vi er væk så halv azerbaijaner. Måske har jeg lige muligheden der. Ja. Ej, det er sjovt. Min nevø fandt ud af her for nylig, at for Azerbaijan er jo tyrkisk folkefærd. De er alle sammen tyrkere. Ja. Sådan ottomanerne, det er tyrkisk folkefærd. Det vil jeg godt ikke gøre. Og så snakkede omkring, han var halv bosnier, og hvordan en eller anden ting. Bosnier så fucking grineren. Han fortalte, at hans onkel tror, at bosnierne har levet der. De har været bosnier i flere tusind år, og de har været muslimer i flere tusind år. Okay. Og jeg kan ikke overbevise flere tusind år. Lige præcis. Og jeg kan ikke blive overbevist omkring, at islam engang fandtes, og det er måske folkevandringer og lidt slaver. Ja. Men, og så men du er heldigvis halv iraner, og så bare, godt, jeg ikke er tyrker. Så bare, sjovt, du siger det. For det, du er faktisk kvart tyrker, selvom vi ikke kendes ved det. Og han blev faktisk sådan, det vidste du virkelig ikke. Han vidste ikke, han var det. Og han jeg vil bare ikke være tyrker. Det er du. Han er kvart tyrker, som jeg er halv tyrker. Desværre. Så måske har jeg muligheden. Hvad har det andre? Arabernes, den største arabiske leder. Saddam Hussein? Nej. Ja, det kunne godt være. Det er Saladin, vil jeg sige. Sådan en kendt. Hvis du spiller safe, så er det ofte Saladin, men er det ikke? Nå ja, det er rigtigt, ja. Det er altid ham, man skal vælge. Ved du, hvad han er? Nej, hvad? Han er kurder. Nå, der kan man bare se. De får et rige i Civilization, det vidste jeg ikke engang. Det går kurderne ikke. De går kurderne, men han overtager araberne jo. Men han var araber jo. Det er det, han var araber. Ja. Eller han var kurder. Ja. Men han var lederen af araberne. Så på samme måde. Grækenland, Alexander den Store, han var macedoner. Selvom det er en græs folkefærd, men de betragter ikke det samme. Jeg elsker det her, så det kan sagtens lade sig gøre. Det er jo historisk tale, det er virkelig sjovt. I griner nok derude. Jeg smager sådan, det er det bedste. Kan I få en gin og tonic mere? Tak, giv mig noget mere af det her fucking kede historisk. Okay, mig som diktator, men jeg ved, at jeg vil være, også dengang vil jeg være rigtig dårlig til det. Så jeg skal aldrig være leder af et land. Altså, jeg kan ikke. Jeg har fortalt dig her i dag, for eksempel, jeg havde en veninde, hun havde fødselsdag. Jeg spurgte, hvor gammel er det, du bliver? Så sagde hun, jeg skal ikke huske, hvad tallet var. Hun sagde 34. Hun sagde, jeg bliver 35 næste år. Så jeg ved godt, hvordan tal fungerer. Jeg blev direkte irriteret på hende. For hun forklarede mig efter 34,35. Og i min verden, i min diktaturskab, kunne sagtens det her mennesker ligesom lave sådan der Aladdin fra Dictator. Jeg forstår ham 100%. Jeg forstår så mange af de her slags mennesker.
Fordi det er også det der, når man ser sådan Epstein-feederne af rige mennesker og sådan noget, og man tænker sådan, og politikere i dag, vi skal lige snakke om politikere, de prøver at være som rigtige mennesker jo ikke. Ja. Det har jeg lige fundet ud. Hvordan gør rigtige mennesker? Når man ser en håndboldkamp, hvordan skal jeg juble? Er det sådan, jeg gør? Eller hvordan, er det sådan, man jubler og sådan noget? Hvad gør de her dumme mennesker? Hvad kan det godt lide at spise? Rugbrød med hvad? Ja, vi deler ikke det her ting. Jeg deler ikke mit rugbrødsmad. Hvis jeg gør noget sejt, så deler jeg det. Og det har jeg også sådan med rige mennesker. Jeg tror, det handler om, hvad man kan relatere til. Ja. Og de rige mennesker, jeg ikke kan relatere til, er jo de her folk, der vil bare gerne have mere. Ja, mere eller mere end andre? De vil have mere magt. Og for eksempel, de bruger ikke deres penge dumt, men de tænker på, hvis jeg laver det her nødhjælpsorganisation, så kan jeg kontrollere det. De prøver at kontrollere verden. Ja. Det handler ikke om penge, det handler ikke om det, de har. Det handler ikke om at nyde livet. Det er Emil Thorup-agtigt noget. Ja. De vil ikke nyde livet, de vil bare gerne leve for evigt. Ja. De får unge blod i sig, som man ved, ikke? Og prøver lige at finde ud af, altså det er fucking psykopater. Prøv at spise så sådan som muligt. Og seriøst, jeg tror, det er derfor, man kan meget mere relatere til sådan Donald Trump. Fordi jeg tror langt til os andre, hvis vi var rige, så ville vi være langt mere som Donald Trump end Bill Gates. Langt de fleste mennesker vil spise burger, fuck dig, bare griner. Det er derfor, han er sådan over de andre spise. Altså, jeg ville være fucking sindssyg. Jeg vil bolde luder hele tiden. Jeg vil kun bolde med professionelle. Kun professionelle. Jeg vil bolde 0 amatør. Det er sådan for, nej, vi gør ikke det. Han bolder pornostjerner. Han ved, han bolder pornostjerner. Selvfølgelig, jeg vil kun bolde pornostjerner. Jeg skal se, hvad de kan. Jeg vil ikke det her, jeg vil prøve noget andet. Det er en rigtig menneske vil gøre, når de bliver rige. Jeg vil have et billede over det hele. Det giver mere mening, i stedet for at være sådan Bill Gates og se nørder ud og prøve at give vaccine til sin kone. Sådan, what the fuck er det galt med dig? Det er sindssyge mennesker. Jeg kan mere relatere. Altså, hvis jeg får en kone som rig, så får jeg en trofækone. Jeg får ikke en... Den kone er ikke... Det er kun... Når jeg bliver gift, og hun siger bare, nu må det gerne kysse bruden, så tager jeg hende op som en VM-pokal, kysser hende, og så vender jeg mig om som der. Jeg vil kalde hende min trofækone. Det er præcis, som han har gjort. Det er præcis det, han er også godt. Jeg forstår det godt. Bold fucking, professionelle. Få en trofækone. I get this guy. Jeg vil ikke engang få børn med hende. Jeg vil gå fuld i Morton Joe. Har du set, Mad Max? Nej, heller ikke. Mad Max. Okay, i Mad Max har verden er gået under, og så er det en, der hedder Immortan Joe, som er lidt Immortal Joe, men han er lederen, og han har sådan en, han har de lækreste damer, som han prøver at få børn sammen med. Det er kun derfor for at få børn. Og så har han nogle kvinder, det er milkers, så kvinder, der giver babies milk, som er sådan helt, det er det, jeg vil gøre. Jeg vil gerne have de lækreste kvinder at få børn sammen med. Jeg vil have kvinder, der kun giver brystmælk. Jeg forstår i Morton Joe. Jeg forstår ikke Bill Gates. Jeg forstår ikke Zuckerberg, der lader som om man gør ting og sager. Jeg kan relatere til det her mennesker. Det her var du vil have konkubiner. Jeg vil 100% have konkubiner. Er du fucking dum, hvis du kunne have det? Lad være med langt de fleste mennesker. Jeg er ikke 100%, men vi kan tilbudt det. Ja. Og jeg vil ikke bolle, altså igen også, hvad hedder det ligesom, Trump. Jeg gider ikke bolle børn igen. Jeg tager professionelle... Igen? Hvad? Sagde du igen? Ja. No. Jeg har prøvet en gang, og det var ikke, det var okay, men altså, det er ikke ligesom en god, veletableret kvinde. Måske i Morton Joe. Fuck. Du skal se, det er faktisk virkelig, virkelig god film. Det er en god backstory til det og sådan noget. I Morton Joe. Er der ikke også flere? Jo. Det er lavet 3 år oprindeligt, og så kom der her sidste 10 år, så kom der... Ja, de nye er 10 år gamle og sådan noget, ikke? Fucking god. Okay. Fucking god. Og så bare gå ind i det lore omkring det, så det er fucking godt. Det er sådan, jeg vil være. Jeg vil gøre det her, jeg er den eneste, jeg får ren ilt. Det her, det er mine damer, jeg får, børn sammen med, og
Så har jeg sådan nogle war boys, der tror jeg er en gud. Det dræber for mig. Fuck, mand. Det er sådan, jeg vil gøre. Det er derfor, jeg ikke stiller op i politik. Jeg har ikke nogen gode budskaber. Jeg kommer ikke til at gøre verden bedre. Men jeg er ærlig omkring det. Og igen, det kan relatere til Trump. Hvad siger han? Jeg kan skyde en mand ned på Fifth Avenue. Ikke? Det er det, jeg vil også sige. Jeg vil sige noget voldsomt og mærkelige ting. Jeg tænker mig ikke op. Jeg kan relatere. Men så for lade som om. Live a little. Kysser et barn. Og det værste er sådan, Lars Løkke, der prøver at lade som om, han er et rigtigt menneske, vil sige, jeg børster mine tænder i sæbe. Ja, det har han vist kun gjort 2 gange, ikke? Men stadigvæk fucked. Og det har jeg ikke engang rigtig fulgt med, men det er fucked up. Ja. Har han gjort det 2 gange? Okay. Ja, det er fucked. Hvor mange gange skal man gøre det, for det bliver... Jeg tror, så længe du allerede har tanken om at gøre det med sæbe, det er nok til, at du gør det 0 gange, og det er fucked up. Lige præcis det, men en gang er nok til, jeg vil. Det er masser af ting, jeg har kun gjort 1 eller 2 gange, jeg skammer mig over det. Ja. Hvis du ikke har gjort det endnu, men stadigvæk tror det, så er du bare heldig, du ikke har gjort det endnu. Du er stadigvæk dum. Altså. det er ligesom, jeg kigger jo på min... Jeg snuser til mit toiletpapir, inden jeg smider det ned, når jeg tørrer min numse. Ja. Derfor er jeg ikke til at lave politik, for jeg gør noget, der er dumt. Jeg så mig selv i spejlet, og gør det, og jeg kommer til at gøre det helt naturligt af mig selv. Det skal man ikke gøre. Det her, det er ikke en leder. En leder lugter ikke til sit eget afføring. Det er sådan Lars Løkke. Han lugter det er næsten lugt til sin egen afføring. Ja. En politiker, som prøver at være... Hej det her. Ja, det er Stauning. Perfekt. Jeg tror, jeg har Stauning her. Det er fordi... Kender du historien omkring det, Thorvald Stauning? Det gør du ikke. Jeg kender ikke historien, nej. Det er, synes jeg, fordi lige nu der er valg i Danmark, ikke? Det skal til at være valg. Må du gerne stemme i Danmark? Ja, jeg må gerne stemme i Danmark. Okay, godt nok. Ved du, hvad du skal stemme, eller har du overvejet, har du taget det? Nej, faktisk ikke helt endnu, nej. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stemme. Okay. Om jeg stemmer på et parti, eller om jeg stemmer ugyldigt, eller... Altså, jeg ved ikke, om jeg føler mig repræsenteret. Nå, okay. Ja. Du må gerne sige nej til, at du ikke vil snakke omkring det her ting overhovedet, men hvad er din mærkesager? Hvad går du op i? Altså, jeg har ikke nogen mærkesager, tror jeg. Altså, jeg vil da gerne, at flere mennesker får de samme muligheder i Danmark. Ja. Altså. Perfekt. Altså, men det gør vi ret godt i Danmark allerede, så nogenlunde, tænker jeg. Ja. Så... Men helt ærligt, sådan noget helt konkret har jeg simpelthen ikke. Jeg elsker det. Hvem fuck har det? Ja. Hvem har egentlig det? Ja. Det er rigtigt at sige på. Det er lige meget, hvem det vinder. Vi skal nok overleve det her. Altså, dengang jeg var studerende, der ville jeg have mere SU, men det tror jeg var den sidste mærkesag, jeg havde. Og det er igen det der egoistiske ting, tankegang. Det er igen det reelle ting. Jeg vil også bare, jeg ved det, give altså, jeg vil tillade, og det synes jeg, det burde være, ordet perker skal blive brugt langt mere, men vi skal bare få penge. Okay, hvordan hænger det sammen? Det ved jeg ikke, men jeg får bare flere penge. Okay. Så på den måde, jeg vil gerne have, at Danmark bliver mere racistisk bare i vores... okay, noget for noget. I får mere eller det... We cut you a deal. Jeg har ikke tænkt min plan her, og jeg tror ikke, jeg vinder. Nej. Det tror jeg heller ikke, du gør. Men vi har et problem i Danmark med, at udlændinge er ikke repræsenteret nok. Så jeg synes bare, vi skal give os bare hver eneste job, vi laver, vi får bare sådan 100% mere for det. Fordi vi er der ikke så ofte, så jeg synes bare, vi skulle have... Hvis man ser en... Og hvad job er det kun dansker? Hvad for en job er det, tænker du sådan? Det der? For det er sådan, hvis du går ind i apoteket, det er fyldt med udlændinge. Budjob, det er udlændinge alle sammen. Dørmænd, udlændinge. Altså det er et rigtig typisk dansk job? Ja. For det er sådan aldrig en... Ja, det er sjældent, man ser en som mig. Bartender i Indre By? Ja. Vil jeg nok sige. Det er måske en af dem. Det er ja, men du kan godt se, hvad du mener. Ja. Du kan godt se, hvad du mener. Det ser man ikke så, og ja. Der er man sikker på, at ret ofte ikke, at det er en udlænding, der er der. Det er altid nogen fra Jylland, der er der, ikke? Ja, det er en jysk bartender, og der er kun andre jyder, hvide jyder, inde i klubben eller på baren. Ja. Altså. Det er rigtigt. Det synes jeg er meget dansk. Ja. For politimænd, det er ret meget hvide, men jo stadigvæk. Det er blandet nok til, at man ikke kan sige, at det... Ja.
Men det er derfor, fordi jeg ved, sådan forsvaret, der findes, men vi er ikke særlig mange. Eller vi var ikke særlig mange. Og det var virkelig fedt. Det er nemmere. Ja, det synes du også. Altså, jeg vil seriøst. Mm-hmm. Hvis der var for mange, der lignede, det ville være problematisk. Altså, jeg forstod det også godt. Ja, okay. Altså, hvis jeg løb i lejren, hvis man løb sådan en tur rundt omkring landingsbanen. Der var altid nogen, der lige... I mørket, ja. Så havde jeg ikke øretelefoner i. For jeg var sikker på, hvis nogen råber, hey, stop, fordi jeg havde ikke min uniform på. Hvordan kunne de vide, om jeg ville i række eller løbe ind? Altså, jeg var bare for sikkerheds skyld, så det giver mening. Altså, hvis det kommer en helt hvid person, så vil jeg ikke, altså. Du er, sammen med. Ja, men du er opmærksom på den virkelighed, du lever i. Selvfølgelig. Det er derfor, altså, det er derfor, det er sådan 2. verdenskrig. Måske var det lidt svært her i Europa. Mod japserne. Det var nemt. Det er så nemt at finde ud af, altså, det er ikke sådan, du er i tvivl om, hvem jeg rammer. Det er så nemmere. Du kan ikke bare tage en anden uniform på, som tyskerne gjorde på et tidspunkt. Og, altså, de kan ikke gøre sådan, kom over og se dine øjne. Ja. Kom her. En eller anden mærkelig navn. Yoshi. Nej, jeg hedder Yoshi Schultz. Men I blander jer ind. Det er fordi, Socialdemokratiet, de er meget, meget glade for Thorvald Stauning. Jeg er generelt stolt på deres historie, ikke? Det er så stolt af det. Det er sådan ret kultet på en eller anden måde. Og for mig, det jeg går op i politikere, er bare altså næsten alle mennesker. Lever du i virkeligheden? Ja. Og kender du din egen historie? Ja. Så jeg så Mattias Tesfaye. Ja. Som ikke er tyrker. Hvad er hans etniske... Han er halv etioper. Jeg har gættet på, hvor tyrker eller kurder eller et eller andet ting. Mathias, det er Tesfaye. Tesfaye, come on. Han er halv etioper. Okay. Så jeg troede, jeg var god til at genkende det her folk, ikke? Men hvis jeg skulle sende ham hjem, så levede han i, Alanya lige nu. Og han var fra Etiopien, havde ikke noget at gøre der. Men jeg vil sende ham til Alanya. Det er da helt sikkert. Vil du ikke? Altså, hvor vil du sende ham? Du vil se bare. Altså, Etiopien kommer også lidt bag på mig. Ja. Altså, jeg kan godt se det. Tesfaye, altså, så vil jeg da hellere tro sådan noget nordafrikansk, Marokko eller Tunesien. Det er da sådan lidt fransk, er det ikke, Tesfaye? Eller? Jo, jeg vil også sige med, jeg har aldrig nogensinde gættet på, ham var. Etiopien, det kommer lidt bag på mig. Ja. Så ved vi det. Men han lavede et... Men han skal til Addis Abeba, åbenbart. Nej, han skal hej. Okay. For de siger, at han lige der igen også. Tesfaye smider til Tyrkiet. Altså Azerbaijan, inden det der tyrkiske land er derhen. det vil det... Kommer on. Ja, det vil det. Altså. Jeg er i hvert fald ikke... det vil være problematisk. Efter hvad han på Facebook lægger han det her billede op. Og jeg er en person, der bliver ret irriteret over små ting. Så lægger han det her billede op, hvor han ligner, han har det der skæg. Og bare du ved, Tesfaye, når du har det skæg, det første ting, folk tænker på, er ikke Stauning. Og når du skriver Tesfaye eller kaos, den kaos er ikke den samme Stauning kaos. Hvis jeg sagde, hey, vælg mig, eller så bliver det ballade. Prøv at se på mit skæg her, det er jo større, det bliver sådan, hey, den her mand. Altså, refererer det der kaos til noget? Eller? Yes. Okay, du er igen tysk, du ikke ved det her. Ja, men altså, måske er der også nogle andre lyttere, der ikke... Det er også det. Perfekt. Vi kommer ind. Ikke ved, hvad det drejer sig om. Det er jo Stauning. Ja. Det var hans kampagne. Det var hans slogan. Ja. Altså, Tesfaye har kæmpe skæg, hvis man ikke lige ser billedet, ikke? Altså, han er en Stauning-skæg. Han er en Stauning, han er en Torben Sangil skæg. Det er nok et bedre reference, faktisk. Det er et bedre reference. Han har et Sangils skæg. Ja. Det er det også, hvis det jeg kalder også kønsbehåring på nogle damer, det hedder en Sangil. Han kan godt lide den på den måde. Det er både han kan lide den, men det er en Sangil, de har dernede. Altså, det er okay. Jeg begynder at få en Sangil heroppe. Ja, okay, du arbejder på den, ja, det kan jeg se. Det er bare, det er bare vigtigt, du hvis lige barberer rundt omkring læberne, hvis man får en Sangil kvinder. Det er sådan, jeg har det. Det kan godt bare, hvad du har lyst. Men han ligner i hvert fald, prøver at ligne Stauning. Ja. På det her billede, Mattias Tesfaye. Ja. Og så står der Tesfaye eller kaos. Så Tesfaye eller kaos.
Jeg forstår det ikke. Så. Jeg talte med... Ja, det er sådan et mærkeligt spørgsmål, fordi jeg synes, det er en af de sjove spørgsmål, med at få stillet. Mm. Og når man svarer på det, det her det er en fælde. Det her det er en fælde. Du skal aldrig svare på det, men gør det alligevel. Altså, jeg skal gå ind i din fælde nu? Nej, du skal gå... Ja, det kan det godt gøre. Men hvis en kvinde spørger dig sådan noget, hvad foretrækker du af kønsbehøring? Og det er en fælde? Det er en fucking fælde. Okay. Svar, hvad du har lyst. Men selvom de spørger, hvad du har lyst til, det er ikke, fordi de skal gøre det, men spørg, hvad nogen foretrækker med hinanden. Jeg ved, at kvinder foretrækker over for mænd. På ingen måde at sige clean shaven. De synes, det er mærkeligt. De siger 2 ting ofte, og det er alle kvinder, og jeg mener alle. Ikke alle kvinder. Men jeg har hørt rigtig mange kvinder sige det her. At det ligner en lørdagskylling. En lørdagskylling? Jeg forstår ikke, hvorfor de er efter lørdagskyllinger og andre. Altså, det er nedladende over for de andre, der vælger at gøre det her ting. Men det andet siger, det ligner jo en 12-årigs. Ja, den har jeg godt hørt. Den har du hørt, ikke? Ja, selvfølgelig. Ja. Altså, at kvinder synes, det er underligt. Jeg har, og hvordan jeg gør det, jeg er sikker på, at det ikke er en 12-årig, inden jeg tager deres bukser af. Det er ikke det kommer til at afgøre, hvor meget det er hår, de har på fissen. What the fuck? Ja, altså, hvorfor får du mig til at tænke på en 12-årig? Altså, det er mærkeligt, men det er ikke det burde gøre for. Det er sådan, nej, det er resten af kroppen gør sådan noget for. Jeg kan se på dit dumme ansigt, at du er mindst 40 år gammel. Det var, ja. Og det er ikke mig, der siger det. Det er ikke alle mænd. Det er kun mig, der er røvhullet. Ja. Men Tesfaye laver det her. Tesfaye eller kaos. Det er Stauning, der også gør det. Det er faktisk i 30'erne, på samme tid som Hitler kommer frem, som Roosevelt. Verden er i problemer. Okay. Der bruger han også Stauning eller kaos. Det er en kendt citat. Det er en kendt plakat, der hedder Stauning eller kaos. Jeg ved ikke, om plakat... Der er den faktisk. Stauning eller kaos. Det er en kendt valgplakat på samme måde som Obamas Hope and Dream, eller Black Guys, Racism Over. Jeg kan ikke huske, Hope, var det ikke bare Hope, han havde? Jo, Hope. Ja. Make America Great Again er blevet stort. Stauning eller kaos. Det var der i 30'erne. Jeg har igen en lille servicemeddelelse. Optagelsen stoppede lige pludselig, imens vi var i gang, så da jeg skulle få fat på nogen for Socialdemokratiet og snakke om Stauning, som jeg ved ikke, om jeg kom frem til det, men at det der Stauning eller kaos endte jo med, at det blev kaos for Danmark, blev invaderet af nazisterne, og i 2 år sad Stauning indtil hans død som i en samarbejdspolitik. Så ja, ideen var jo bare om Mathias Tesfaye vidste godt det skete egentlig med Stauning kaos, at det blev rent faktisk kaos, så det lykkedes ikke. Det er næsten Chamberlain, hvor jeg siger ikke, han er et dårligt menneske, det synes man ikke, men måske hans politik faktisk slog, så det er lidt mærkeligt, at man stadigvæk bruger det. Eller mint Mathias Tesfaye, at det er faktisk det, han gerne vil have, at Danmark bliver invaderet af tyskerne, for de gav, altså, eller russerne i dag, men det var ikke kaos, fordi tyskerne er, regelrette. Så jeg prøvede, den stoppede optagelsen, og så gik de galt med at ringe op til den, hvor de skulle fat i en presse, og så tænkte jeg sådan, hey, den havde stået med optag, så lad os prøve igen i morgen i stedet for, men så ved du, hvorfor den stoppede med det hele, mens jeg tror, jeg er i gang med at sige 1932-33. Det er træls. Men så er det her i hvert fald ude, så har jeg gjort det. Det var faktisk det. Og så vil jeg gerne slutte af med en citat. Det er fra Lars Løkke Rasmussen. Og det er fra Moderaternes første landsmøde. Hvor der er græs, kan der spilles. Tak for i dag.